Det store skuffejern, det er vores forestilling, hvor underoverskriften er den bløde mands hårde odds. Og jeg glæder mig i hvert fald helt sindssygt til at komme ud og optræde med det her. Jeg har ikke lige fået klædet med konen endnu. Skal man? Jeg lover at nedlægge dragerne på min vej. Jeg lover at tage mit skarpe sværd seriøst. Jeg lover at træde i karakter. Altså, selvfølgelig ikke på en måde, der på nogen måde sådan tromler eller tyranniserer. Men på sådan en moderne, holistisk, fælles, feministisk og økologisk forsvarlig måde. Ingen drager kom noget til under denne produktion. Det, der er med den bløde mand, det er, at han er ikke bange for følelser. Den bløde mand er i utrolig god kontakt med sin kones følelser. Vi ved godt, hvorfor hun er utilfreds. Vi har bare ikke fundet ud af, hvad vi skal gøre ved det. Mit navn er Peter, og jeg er en mand MK. Jeg er et festfyrværkeri med beskyttelsesbriller på. Jeg kan føre en samtale og føre i en dans. Jeg kan tabe med vilje og vinde med samme sind. Jeg kan fælde en tåre og fælde et træ. Kære kvinde, hvad mere vil du have? Det, hun ville have, var et Pax garderobeskab. Den bløde mand ved jo godt, hvornår han skal sige fra. Han tør bare ikke. Nej, og så kommer det ud alle mulige andre steder, ikke? Sådan, så sniger det sig ind i de der godnathistorier, man fortæller, for eksempel. For det handlede nok om den godnathistorie, som jeg ligesom havde improviseret frem over de sidste aftener for Lara. Eventyret om Kræveprinsessen. Og da prinsessen en dag kom og annoncerede, at nu skulle de afsted og slås mod dragen i de nordlige bjerge, så tænkte prinsen, okay, hvis det kan gøre hende glad. Så da Lara spurgte, far, hvad hedder dragen? Og så var det, jeg kom til at sige, den hedder IKEA. Det er skræmmende ramme, vil jeg sige. Og man sidder der og tænker, skal jeg sige noget? Tør jeg blande mig? Fordi det er jo mig, de snakker om. Så jeg var meget imponeret. Jeg synes, det var helt fantastisk. Han vil jo bare tilbedes som Bieber eller en Beatle. Han passer perfekt på Feminas undertitel. Til alle de kvinder du er, for han er til dem alle sammen. Fra husmor til mær. Men der er et men, er de til alle de mænd han er. Der er en masse macho-masker han ikke kan bære. Sig det 5 gange i spejlet, handyman. Hvis dit VVS vinder over dig, er du en anti-man. Så han står og sprutter lidt polyfiller, selvom det ville være nemmere at købe en helt ny villa.